mange velkommen til den her video. I dag så skal jeg lave en leprechaun-samling. For mig synes jeg, at det her det er meget, men for nogen synes det er meget lidt. Men for mig synes jeg, ja, det er meget. Til dem, der ikke kan lide den her slags video, så bare farvel. I må meget gerne se andre af mine videoer, for jeg har lavet mange andre. Mange forskellige, så du kan godt se. Til dem, som elsker at se leprechaun-mad. Min leprechaun-mad. Så det her video er til jer. Ja. Så lad os bare komme i gang. Jeg vil først vise jer alle sammen. Alle af dem. Det her det er for meget, så jeg vil åbne en gang, så det ikke bliver en virkelig lang video. Jeg starter med det her. Det er alle de her fra London. Bagefter den her video kan I se min London Hall video, så I kan se, hvad du ser inde i. Jeg har de her chokolade, og der er en med vanilla og en med gingerbread. Jeg har købt de her med hund, og den er rigtig nuttet. Så har jeg også købt de her tre, som jeg har købt i en pakke. Det er juleagtigt. Så har jeg også købt de her tre på en pakke. En med hund med toffee og med kanel og med candy apple. Så det er for London. Så det har jeg købt fra min sommerferie i Paris. Det har jeg købt fra Amsterdam, Paris og Tyskland. De her jelly beans med strawberry jam og med kirsebær og jordbær. Så har jeg købt en chupa chup og en, der burde dufte af jordbær, men den dufter rigtig, rigtig dårligt. Og en, der er så god, især fordi den dufter rigtig godt. Og den er virkelig vandmelon. Og dejlig. Og så har jeg også den her. Det er så cute. Det er en panda, tror jeg. Og det er med lemon. Jeg har købt den her is, som... Tada! Det er en lipbalm. Og ja, man tager den, ja, og så putter man den på. Rigtig cute. Så den købte jeg. Og så de her to, der er mega cute. Det er ispen. Kan lægge det i jeres nøgle og taske, fordi der er de her. Man gør sådan her, man åbner den først sådan. Så tager man den her og åbner den her, og så er der noget lidt til. Så har jeg også købt en jordbær milkshake med vanilje. Og det er så sådan her, og så kan man skrue den op her. Dernede. Og næste, de er de her, de er mine gamle. Der er de her ugler, som jeg har fået i fødselsdagsgave, og så den her kat. Den er mega cute. Alle dem her, de er fra H&M. Så har jeg Eos, og det er lemon. Og så den her W7, som der faktisk er gået i stykker og rigtig dårlig. Den skal I faktisk ikke købe, fordi den ødelægger mega hurtigt. Jeg har ikke engang rødt ved den. Den ødelægger bare. Så har jeg de her baby lips. Og ja, der jeg har nogle fra Dr. Rescue, nogle fra elektrolinjen, nogle der bare er almindelige. Og så har jeg de her, og denne her. Denne her er min fresh, og den her peach kiss, og den her peach push, og den her carry me, og denne her mint candy. Og den her Dr. Rescue-linjen i Hydrate. Så det var min baby lip. Så næste, det er det her. Jeg har også det her Fanta leprechaun. Der er rigtig big, som der kan skrues op hernede. Og så er den mega stor. Og selvfølgelig dufter det af Fanta. Så har jeg den her Coca-Cola Lip Smarties. Og det er hjertefarve. Den er rigtig god. Og den dufter rigtig dejlig af cool. Så har jeg den her, der skal forestille sig en macaron, lemon, og den dufter også af lemon. Min veninde, der gav mig den, Annalea, hvis du kan huske det, Annalea, så har jeg de her lipsmarker.
Der er 6 stykker her, og det er for lipsmakker. En normal, og en med Fanta med strawberry, og en Coca-Cola, og Coca-Cola med cherry, og Coca-Cola med vanilje, og med Fanta, og med Sprite. Så har jeg de her to fra min veninde Isabella. Det er meningen, der skal stå. I love you. Også en her til brush testet. Så har jeg også fået den her ind. Det er et hjerte. Og det er også fra Isabella. Tak Isabella. Jeg har en baby lips her, som der ikke kan passe på den her. Er limited. Og den er lilla. Og det hedder Blueberry Boom. De her to søde kinesiske piger. Og hvordan man åbner den? Det er, man tager den op her, og så... Det er bare kongeligt, men det er nu blevet. Der er også de her to rigtig cute farveblyanter. En med blå, en med orange, og man åbner den. Og så, ja. Det er også kongeligt, men det er rigtig nu blevet. Der er også de her to, der også er fra Normal. Keep Calm and Play fra Rimmel. Og den er orange. Den her Happy Lips. Og den er bare cool også, men den er luttet. Og det her, det er for Chloe. En Labello Fruity Shine, og den dufter virkelig godt af vandmelon. Der er sådan en lippestift her, som der er mega dårlig. Den er for W7 Butter Kiss and Lipstick. Se her. Den er så dårlig. Den... I skal aldrig købe den. Den er alt for lys. For mig. Så er den her, der også er fra Normal. Maybelline New York. Og den er gennemsigtig og rigtig flot. Så har jeg også det her fra Sephora. Pencil lipstick. Og det er en blyant lipstick, og den ser bare sådan her. Det er lidt langt til, siden jeg købte den. Så er også den her fra Primer. Også fra min rejse. Det er også en blyant læbestift. Det er PS Lip Liner Pencil. Vi ser sådan her. Og så har jeg også en fra Sephora igen. Den er rigtig flot med glitter. Så har jeg den her fra H&M Starberry Mint. Og det er bare... en spidslinje. Så det var alt for den her video. Det er lipstifter. Jeg bruger dem ikke hver dag. Jeg bruger meget speciel. Alle de her lipkommoder, dem bruger jeg meget af. Håber I godt kan lide den her video. Husk at like og abonnere. Og husk at skrive noget i kommentar. Sige, hvad din yndlingslipkommoder er.